Fusionen mellem GØF og C3 kom i stand ud fra et mål om vækst i medlemstilfredsheden og vækst i antallet af medlemmer. Når vi ser på vækst i antallet af medlemmer, så er den helt afgørende faktor studenterområdet. Dermed bliver studenterorganisationen også den helt centrale krumtap og motor i hele den GØF-strategi, der er for at få den vækst i medlemstal, som vi har sat os for. Det betyder, at øjnene hviler i høj grad på studenterorganisationen, og alle jer er aktive. Men vi ved også, at der skal redskaber til for at gøre det. Og vi ved alle, at hvis vi skal skabe noget ud over det almindelige, så kræver det ledelse. Derfor inviterer vi jer også nu til et 3-dages ledelsesseminar, der dels handler om ledelsesrollen, værktøjerne, I kan bruge i dagligdagen, og alle de ting, som er nødvendige, både for at løse jeres rolle i den her studenterorganisation, men også for jeres fremtidige virke. Så derfor håber jeg meget, at vi ser hinanden til det møde.